Myrer inde i huset opleves bare af mange som noget af det værste, man kan komme ud for. Det er voldsomt generende at have myrer kravlende rundt på sit køkkenbord eller i sin køkkenskabe. Man kan gøre meget selv ved at undgå at have især sukkerholdige fødevarer stående frit tilgængelige for myrerne inde. Men det allersmarteste, det er naturligvis at bekæmpe myrerne, inden de overhovedet går ind i vores huse. En effektiv måde at bekæmpe myrer på er simpelthen at grave godt og grundigt ned i myreboet, rode rundt og genere det meget. Hvis man kan få fat i drønningen, er det rigtig godt. Under alle omstændigheder er det en god idé at hælde godt med kogende vand i. Det er ret effektivt, og alligevel en kur, man er nødt til at gentage flere gange i løbet af myresæsonen.